Rolf, nu har vi så fået præsenteret ruterne i Danmark til Giro d'Italia 2012. Hvad er din umiddelbare vurdering af dem? Jamen, jeg har stort set været forventet. Man kan sige, at der er jo ikke et Albiøs eller et Stelvio lige om hjørnet. Men en vestkyst, den kan være absolut lige så slem som et Albiøs eller et Stelvio, som jeg siger. Så det er umiddelbart er det vind, som kommer til at gøre, at cykelløbet kan få det sportslige og fysiske præg. Er det en blæsfuld dag herude, så kan det skabe stor ravage i klassementet allerede på anden etape.